En del af de mennesker fra Mellemøsten, der bor her i Danmark, er kristne. Og de oplever i stigende grad chikanerier, tilsvininger og i nogle tilfælde direkte vold fra herboende muslimer. Eksperter bekræfter, at det er et problem, som bare bliver værre og værre. Vi har været i kontakt med en række kristne, som har oplevet det. 2 af dem kan du møde her. Jojo er dansker med libanesisk kristen baggrund, og derfor er hun forfulgt af herboende muslimske unge. Og her i weekenden blev truslerne så alvorlige, at hun flyttede på krisecenter. Jeg tænkte, at jeg kan ikke være hjemme mere, jeg kan ikke være på Nørrebro mere. Jojo hedder i virkeligheden noget andet, men TV2 kender hendes navn. Hun er en af en række kristne, TV2 har talt med, der fortæller om trusler og vold. Men kun Jojo tør stille sig frem med ansigt. Den 3. august sad hun i sommertøj i sin bil på Nørrebro. 7 unge med arabisk baggrund omringede bilen. En satte foden op på kølerhjelmen. Så siger han til mig, tror du, jeg kigger på dig, din fucking grim luder? Prøv at se, hvad du har på, din bitch. Og så bagefter siger han mit kors. Og så siger han, nå, du har et kors på, så er du også en kristen fucking luder. Så siger han, ved du, hvad vi gør ved folk som dig? I bliver stenet. Den 16. august kører hun på Nørrebro med en ven. Jeg ser gerningsmand, der har troet mig på livet fra lang afstand. Hun forsøgte at filme det med mobilkameraet. Det han gør, han tager en flaske og kaster den efter mig, mens jeg kører. Han har lige smidt noget. Jeg tror på, at det er nogle uvidende mennesker, der gør sådan nogle ting, der ikke accepterer andre end sig selv. Og jeg har rigtig mange muslimske venner, de vil aldrig drømme om at sige sådan nogle ting til mig. Problemet med forfølgelser af kristne er udbredt. Det er mere alvorligt, end vi har set tidligere. Men problemet er jo, at hvis den her udvikling fortsætter, så får vi et opdelt samfund, hvor grupperne lever hver for sig, og det ønsker vi. En anden kvinde, der bliver forfulgt, møder vi i en park i København. Det flygtede på grund af, at vi har kristen baggrund. Hun kommer til fra Iran, da hun var 13. I dag er hun omkring 30 og er anonym af frygt for repressalier. Min søn blev kaldt alt muligt. Jeg blev kaldt også alt muligt. Vantro, beskidte kristne, at stenes ihjel, og han blev slået på busbanen. Hun klagede til det lokale ejendomskontor, der trak gruppen af børn og unge ind til en samtale. Og en dag bankede det så på døren. Jeg har kigget fra den der øjenspion, eller hvad nu det hedder, og jeg så børn, altså dem der grupperbørn der. Så tænkte måske, det vil gerne komme og sige undskyld. Men det ville de ikke. Da hun åbner døren, braser 2 voksne mænd ind. Han kom bare hurtigt og fortalte mig, at jeg er en beskidt. Jeg er en kristen beskidt. Og jeg gør dit liv til et helvede. Og han kaldte mig luder og alt muligt, og du er vantro, og han skubbede mig virkelig hårdt ind i min selve lejlighed, og så han rystede mig sådan der, og så gav han mig bare flad. Kvinden forsøger nu at finde et nyt og mere sikkert sted at bo. Og kvinden Jojo, som vi lige mødte, har startet en Facebook-gruppe, hvor kristne kan dele deres oplevelser om chikane fra muslimske unge.